vi var venner. Det er Karl. Han havde skrevet dit navn i sin hånd, da han skød sig. Du bliver nødt til at komme herover, Karl. Jeg skal til Bornholm. Jeg brugte de sidste 7 år på en sag om en pige, der blev fundet død oppe i et træ. Alberte Schneider-sagen. Han var din ven. Vi kendte hinanden, vi uddannede sammen. Det troede du vidste. Han var jo fucking religiøs, altså. Alberte Schneider-sagen fuckede hele øen op. Hej, Karl. Assad, hvad fanden laver du her? Rosa ringede efter mig. Har du enkelt eller dobbeltseng? Du kommer ikke til at sove her. Godmorgen. Rapporten antager, hun bliver ramt derovre, ryger op, lander på grenen. Hvad fanden er hun røget helt derovre? Jeg havde et forhold. Jeg var forelsket i Alberta, indtil hun blev gravid med en anden. Min søn er ikke morder. June. Du fatter ikke en skid. Hvad fanden skal jeg gøre? I laver jo fuld efterforskning bag min ryg. Hvorfor lukkede du den sag? Skal du være med mig, din kæft? The Osiris Academy of Enlightenment. Det är klart att jag älskar Alberta. Jag älskar henne. Det er fandme voldsomt at se nogen skyde sig selv. Har du brug for at tale? Jeg har brug for, at vi arbejder. Alberte var en del af alt det der. Rosa, du kunne blive en af dem. Atu är vår spirituella ledare. Det der er med dig, Bak, som altid, det er, at du er dum. Godt gammeldags. Dum. Dum på bunderøvsmåden. Dum. Ret belastende med alt det gamle lort, Karl. Han var så bange. Rosa er derude. I blandt dem. Skal jeg være derfra? Rosa, er det godt væk?